med mig en bussemand. En med slør, en med slør, en som aldrig bliver tør. En som kan holde i 100 år, uden at blive det mindste. Lasse, Karl, Hermann og jeg spillede i kaffeskuden en dødssygalej. Hver gang der fik lidt Mozart og den slags musik, skred publikum på stedet og sagde, når det gik. Elgitar og saxofon vil vi have rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon vil vi have rock'n'roll og ikke andet. Og lille Lasse, Karl, Hermann og jeg sluttede i kaffeskuen og blev lidt god i toppen, så vi gik hver sin vej. Lasse har købt et slot, men han åbner sin dør. Så spiller vi lidt guitar præcis ligesom før. Sidste tak.